Velkommen til. Lad os hoppe direkte ned i en af kroppens absolut vigtigste maskinerier, nemlig respirationssystemet. Som kommende sygeplejerske skal du prøve at forestille dig lungerne og de muskler, der hører til, som en helt utrolig livsvigtig motor. Og det bliver simpelthen din opgave at overvåge, hvordan den her motor kører hos dine patienter. Altså, kører den roligt i tomgang, eller kæmper den voldsomt for bare at holde omdrejningerne oppe? For at du kan aflæse præcis det ude på afdelingerne, er vi nødt til at kende både delene, motoren er bygget af, og selvfølgelig mekanikken, der driver den. Så lad os komme i gang. Kort fortalt, her er vores køreplan for i dag. Vi starter med ventilationens formål, hvorefter vi kigger på lungernes og pleuras anatomi. Så tager vi fat på mekanikken i hvile og ved kraftig vejrtrækning, før vi slutter af med noget helt særligt, nemlig den allerførste vejrtrækning. Okay, lad os dykke ned i første del. Ventilationens formål. Hvad er egentlig målet med denne her motor? Så helt grundlæggende, hvad er ventilation eller respiration for en størrelse? Jo, det er slet og ret det mekaniske pumpearbejde, der flytter luften helt ned i alveolerne og op igen. Hele formålet med den her konstante udskiftning af luft er at sikre, at koncentrationen af gasser er helt optimal. Det forhindrer simpelthen, at gasudvekslingen med blodet går i stå. Tænk på det som motoren, der hele tiden sikrer frisk brændstoftilførsel og får pustet udstødningen væk. Og den her udveksling, det er en virkelig fascinerende balanceakt. På den ene side skal kroppen selvfølgelig suge ilt, altså O2, ind fra den luft, vi indånder, for vores celler skriger konstant på ilt til at lave energi. På den anden side er vejrtrækningen kroppens udstødningsrør. Vi skal hele tiden skaffe sig af med affaldsstoffet kuldioxid, CO2. Og her er en detalje, som er fuldstændig central for din kliniske praksis. Vi skiller os ikke bare af med CO2 for at rydde op. Det er en super vigtig del af kroppens syre-base-regulering. Det holder simpelthen blodets pH-værdi i skak. Videre til del 2. Lad os åbne op og kigge under kølerhjelmen på lungernes og pleuras anatomi. Og det her illustrerer det helt genialt. Vi kigger durk ind på de makroskopiske strukturer i brystkassen. Her ser du lungerne, eller pulmones. Læg særligt mærke til den store, kuppelformede muskel i bunden, diafragma, som adskiller thorax fra bughulen. Lige midt imellem lungerne har vi mediastinum, det her rum, hvor hjertet og de store blodkar bor, og så skal du kigge rigtig godt på de tynde linjer rundt om lungerne. Det er pleura, den vitale, dobbeltladede lungehinde, som fungerer nærmest som et sug, der holder lungerne klistret fast til indersiden af brystkassen. Vi tager lige et tættere kig på de vigtigste anatomiske landemærker. Den spidse top af lungen, den kalder vi apex pulmonis, og den brede bund er basis pulmonis. Læg også mærke til lungelapperne, lobi. Højre lunge har 3 lapper, men den venstre lunge har faktisk kun 2. Hvorfor det? Jo, hjertet ligger lidt til venstre i mediastinum, og det skal jo have plads. Og lad os lige vende tilbage til pleura. Den er delt op. Det ydre lag, pleura parietalis, sidder limet fast på indersiden af brystkassen og diafragma. Det indre lag, pleura visceralis, klistrer direkte til lungevævet. I mellemrummet, pleurahulen, kan lungerne glide fuldstændig friktionsløst, når de udvider sig. Så er vi nået til del 3, respirationsmekanik i hvile. Altså, hvordan arbejder motoren, når vi bare sidder helt afslappet? Nøglen til at forstå selve indåndingen, inspirationen, er at huske på, at det altid er en aktiv proces. Det koster muskelenergi. Man kan dele det op i 4 simple trin. Først trækker mellemgulvet, altså diafragma, og de ydre ribbensmuskler, musculi intercostalis externi, sig sammen. Nummer 2, det får hele brystkassen, thorax, til at udvide sig. Og fordi lungerne sidder fast på brystvæggen via pleura, bliver de trukket med ud. Nummer 3, når rumfanget i lungerne bliver større, opstår der et sug, et undertryk, i forhold til luften udenfor. Og 4. trin, luften farer simpelthen ned i lungerne for at udligne trykket. Fuldstændig ligesom en støvsuger. Prøv en gang at tænke på en helt almindelig indgangssprøjte. Det er en genial metafor her. Når diafragmer trækker sig sammen, flader kuplen ud og trækkes ned mod maven. Det fungerer bogstaveligt talt som stemplet i en sprøjte. Når du trækker stemplet tilbage, skaber du et undertryk og luft suges ind. Samtidig har vi de ydre interkostalmuskler. Når de spænder, løfter de ribbenene op og ud, hvilket gør brystkassen endnu større. Og bum, så har vi det nødvendige undertryk. Men hvad så, når luften skal ud igen? Okay, det her er et fuldstændig klassisk eksamensspørgsmål, så lyt godt efter. Når man er i hvile, kræver det absolut ingen muskelenergi at puste ud. 0, som der står her, ekspiration i hvile er en passiv proces. Og hvorfor egentlig det? Det skyldes lungevævet selv.
Lungerne er smækfyldte med elastiske fibre. Det kaldes elastisk recoil. Tænk på det som en udstrakt elastik. Når diafragmer og ribbensmusklerne slapper af, så svirper lungevævet sig helt naturligt sammen igen. Brystkassen falder ned igen på grund af tyngdekraften, rumfanget bliver mindre, trykket stiger, og vupti, så presses luften automatisk ud igen. Så simpelt og så smart. Men hvad sker der så, når systemet er presset? Del 4. Kraftig vejrtrækning. Altså motoren i de rigtig høje omdrejninger. Når kroppen skriger på mere ilt, f.eks. under løb, eller hvis der er modstand i luftvejene, så bliver vi nødt til at trække på vores muskulære reserver. Dem kalder vi de accessoriske respirationsmuskler. Ved en voldsom indånding er det pludselig ikke nok med diafragma. Halsens, brystets og ryggens muskler spændes for simpelthen at rive brystkassen endnu større. Og udåndingen, her sker en markant ændring. Hvor den før var helt passiv, bliver den nu til en superaktiv og energikrævende proces. Kroppen kaster de indre interkostalmuskler ind i kampen for at flå ribbenet nedad, og bumusklerne spændes benhårdt for at skubbe maveindholdet op i diafragma. Det presser luften ud med massiv kraft. Og hey, her er grunden til, at lige præcis den her mekanik er guld værd for dig i din kliniske hverdag. Det her er nemlig årsagen til, at et enkelt blik på en patients hals og mave kan fortælle dig, om de har det skidt. Tag patienter med astma eller svær KL. De har forhindringer i deres luftveje. Hvis du ser dem bruge halsmusklerne for at hive luften ind, eller buemusklerne for at presse den ud, så ved du med det samme, systemet er i højeste beredskab, og udåndingen er blevet aktiv. Det er et vigtigt advarselssignal. Okay, lad os runde af med noget ret magisk i del 5. Den allerførste vejrtrækning. Hvordan starter man egentlig den her motor første gang? Det er faktisk lidt vildt at tænke på lungeudviklingens tidslinje. Altså, hos fosteret begynder de funktionelle alveoler først rigtigt at dannes i 3. trimester. Og selvom babyen fødes helt til tiden, har den faktisk kun omkring 1/6 af de alveoler, du og jeg har. Lungerne er ufatteligt tilpasningsdygtige og bliver ved med at vokse og danne nye alveoler, lige indtil barnet rammer omkring 10-årsalderen. Men det allervigtigste lige inden fødslen, det er et ganske særligt stof. Nede i alveolerne ligger der en mikroskopisk mængde vand. Vandmolekylerne vil enormt gerne trække sig mod hinanden. De skaber en stærk overfladespænding. For at bryde den overfladespænding, producerer kroppen noget, vi kalder surfaktant. Det er et fedtstof, der smører indersiden af alveolerne. Hvorfor er surfaktant så livsvigtigt? Uden det vil vandets overfladespænding trække i alveolens vælge som stramme magneter. Alveolerne vil simpelthen klappe fuldstændig sammen, hver eneste gang babyen pustede ud. Og næste indånding, det vil kræve overmenneskelige kræfter at trække dem åbne igen. Det er fuldstændig afgørende at forstå det her, især ved for tidligt fødte børn fra før uge 32. Deres lunger har typisk ikke nået at danne nok surfaktant endnu, og derfor kæmper de en enorm kamp, bare for at trække vejret uden hjælp. Okay, vi har været omkring motorens smukke design, hvordan den spinner roligt i hvile, og hvilke redskaber den bruger, når der opstår modstand. Det her er ikke bare teori, det er værktøjer, du tager direkte med dig ud på afdelingen. Så, her er en lille udfordring til dig. Næste gang du står ved sengen og observerer en patients vejrtrækning, trækker de vejret ubesværet, eller skriger deres hals- og bugmuskulatur, at motoren er på overarbejde. Har det lige i baghovedet, det kan gøre hele forskellen i din observation. Tusind tak, fordi du lyttede med. Pøj med studiet.